kommer bare indenfor. Hvad har skolelærer, tandlæger, reparatører, bibliotekarer og kontorfolk til fælles? Ja, dem vi ser her er alle ansat i kommunen, og så er de over 58 år. Jeg havde sådan set troet, at I var pensionister, men det er lige blevet belært om, at det er nøjagtigt det, som I ikke må blive. Så det vil vi gøre et hårdt, ja, det må vi se hvordan. Mit navn det er Birte Skans, og jeg er brygmester her på bryggeriet. Hvad laver kommunens folk på et bryggeri i Brøndby? Jo, de er med på en glad seniordag. En kritisk borger vil måske spørge, hvorfor pokker hans skattekroner skal gå til ølsmagning i en tid med besparelser. Svaret er, at der ved trepartsforhandlingerne i 2007 blev afsat et engangsbeløb til seniorpolitiske aktiviteter. Andre kommuner har valgt at give seniorerne en fridag. Det er jo første gang, man har sådan en de glade seniordage. Er det noget, I har manglet før? Ja. Nå, det ved jeg ikke, om vi har manglet det, fordi vi har ikke vidst, det var der, altså vi har aldrig haft det, så jeg synes, det er en fantastisk ting, at man i Ishøj Kommune laver det her. Helt utroligt. Der bliver talt meget om, at man skal fastholde ældre medarbejdere eller seniorer indtil på den anden side af 70 nærmest efterhånden. Er det her med til at få give lysten til at blive ved med at arbejde? Det er det da. Det er jo en ting, som når kommunen vil bidrage med ting som det her, så er det helt klart, at det er med til at gøre arbejdsglæden større. Også i dagligdagen, ikke? At vi har sådan nogle chancer som det her. Hvad nu, hvis der var sådan et lidt mere, hvad skal vi sige, fagligt indhold? Havde du så også deltaget? Det tror jeg ikke. Jeg ser det ligesom som et afbræk. Og så ligesom kommuner gjorde det godt initiativ for at beholde os og lave den der. Det koster så lidt for kommunen, men det giver også meget, synes jeg. Jeg synes, det giver os meget. Vi har glædet os til det meget lang tid. Finder mig, jeg har været samme sted. Så det er ligesom noget, du har set frem til. Jeg synes, det er herligt. Så det er godt gjort, det noget før. 323 ud af godt 2.200 ansatte i Ishøj Kommune er over 58. Godt halvdelen har valgt at takke ja til at deltage i den glade seniordag, der startede med frokost, hvorefter der var tur til enten Skans, Arken eller et snapseværksted. Seniorpolitik handler om at få de ældste medarbejdere til at blive hængende. Måske helt springe efterlønnen over. Gør en glad seniordag det. Det kan få mig til at underbygge mit valg i at blive længere tid på arbejdsmarkedet. Det kan man sådan set godt sige, det gør. Det understøtter min beslutning. Føler I jeres fag, at de unge står og pusser jer i nakken for at få jer ud af arbejdsmarkedet, så de kan få jeres jobs? Nej, det gør vi ikke, fordi der er i virkeligheden mangel. Der er mangel på dem, der skal overtage vores fag. Der er mangel på tandlæger, der er mangel på sundhedspersonale. Så det er rigtig godt, at vi godt gider og har lyst til at blive ved. Du må have en fortsat god seniordag og skål! Skål og tak. Efter bryggerituren kørte bussen retur til Ishøj Kulturcafé, hvor der var teaterforestilling med den sigende, skråstreg politiske titel, Aller ingen hindring, og derefter middag og underholdning. Om efterlønnen bliver udskudt, ved vi ikke noget om, men seniordag, det er noget, man bliver glad af.